Er det rigtigt? Nu gør vi. Ej, hvor er det nederen. Jeg tager lige en selfie. Det går altså egentlig, det var ikke det, Ja, det må man sige. Ja, det var kun 2 celler, der havde gået ind til det. Ja. Og tænk engang, at hvis der, at det sker i luften, det der. Nå, så er min helikopter været styrtet, uden jeg har været med til at gøre det. Ej, hvor er det synd for den der. Skal vi lige tage det her nu, når vi er i gang? Så er det væk. Lige godt rydde ordentligt op. Ja. Godt, sidste. Ja, det er sgu. Det er fucking batteri, det der. Er du klar over det? Den går der altså ind i. Det må man sige. Den er lidt bedre end de andre. Et styrt, et batteri. Det var dyrt styrt, der lavede der. Det var bare sådan, at det var dyrt styrt. Det er flot skudt meget pænt. Der var ikke noget. Nej, helt til den spase. Ja. Det er hanen. Jeg er sikker på, at det er hanen, der har været over med. Ja, nu er de færdige. Det er så sjovt, det er rester. Ja. Nå. Sluk nu. Det er den, de er afladet nu. Det tror jeg. Skal vi stoppe?